Hvilket vil sige, at I skal være ekstra flinke, ekstra opmærksomme, ekstra klar på det her. Er I det? Ja! Fedt, så giv en kæmpe stor hånd til Asger Lindholm. Tak for den gode information. Ja, nu har jeg jo lige været påske, og der har jeg lige haft tid til at tænke lidt over den her med religion. Og det er sådan, at jeg bliver altid fremstillet som mand. Og det synes jeg er lidt synd. Specielt fordi jeg er mand. Jeg kunne godt tænke mig, at hvis man lige tegnede ud, fremstillede ham, så ville han jo nok fremstå med rigtig gode ører. Eller hun. Hvis det var en hund, ja, bare rigtig gode ører. Rigtig gode ører. Og ja, lad os bare sige det. En gode fisse. Men vi kunne ikke rigtig vide, om Gud nu er en kvinde. Så det jeg tænkte lidt over, hvis nu Gud var en kvinde, så tror jeg, at verden ville se lidt anderledes ud. Jeg tror, sko vil altid være på udsalg. Tasker, altid på udsalg. Og så tror jeg også, det ville være sådan, at der bliver decideret veje. Tøjhede sko. Altså, jeg taler meget om, at København skal være den venligste by i hele verden til at cykle i. Men det verden vil dreje sig højhede sko. Så er der sådan, så kommer man ud fra lokalpolitikernes kontor og siger, nu er der en strækning fra Østerbro til Frederiksberg. Sammenhængende. Fantastisk. Så vil jeg selvfølgelig også kunne være automatgear i biler. Nej. Nu skal vi også lige være lidt seriøse. Der vil også være ligestilling. Der skulle være 50% kvinder i typiske mandejobs. For eksempel direktørstillinger, lederjobs, bestyrelsesposter, kloakrenser, skraldemænd, skorstensfejere, minearbejdere. Og ja, jeg synes, jeg er lidt synd, at det ikke er sådan. Men der er jeg med jer, kvinder. For lige stille en. Så vil det også være sådan, at så vil jeg have lavet jer kvinder lige så stankede i som os mænd. Og ja, nu sidder der på kvinder derude og tænker, vi er også lige ja, lidt. Men det kan godt være, at I kan være med her i starten på den her kavalkade, men jeg tror, jeg falder af. En helt almindelig fyr. Et soveværelse. Måske lidt for skidt. Lidt spændende op i hjørnet. Der ligger der bøger. Jeg tror mig omkring. Ikke noget problem at knalde. Og tro mig, det gjorde ikke noget, man tog af resten bagefter. Ja. Ja. Hvis man nu også lige havde været ude på toilettet tidligere på dagen. Lige lagt en dej. Så det er det skrabet toiletkummen. Så har jeg lige været sådan en dejlig bremsespor der. Og jo, han er en god mand. Han havde trykket skridt ud. Toiletmarsler op. Ikke noget problem. Lad os tage en situation. Den her måde, vi er i byen. Han scorer. Han vil jo ikke engang være fuld. Og prøv lige ind med den dag, de nu scorer. Han finder mig lige en snuske baggrund. Det er lidt hurtigere. Og så sker det, at så står man derinde, man skal jo ikke lige kunne blive set, så man står lige mellem containerskrabet. Det er ikke noget problem for fyren at knalde der. Slet ikke. Og så var der jo, ja, det er lidt mere hypotetisk det her. Men hvis det nu er en fyr, der har de her fantastiske managers, som skralder, og han kører skrald ud til lossepladsen, så må lige en dame op, eller tomme, finder ud af, at det kunne være en god idé at knalde. Ikke noget problem for os. Slet ikke. Også lidt i den hypotetiske afdeling. Lad os sige, man er ude på vestkysten. Går en tur. Eller lige snakke med en dame. Og man er ikke blottertypen. Så man må godt have det lidt for sig selv. Det må man godt knalde. Se her bunker. Dejlig. Klam. Ulækker. Fugtig. Tysk. Ikke noget problem. Ja. Og så er I jo glade for at spille det der kort. 06 i 14 dage. Det er jo ikke spillet som fyre. Så er det bare skyde sig af. Der er nok lidt mere til længder og romantik. Og så har jeg lige for at komme tilbage til det religiøse, så er det sådan, at der er 10 bud. Moses han havde 10 bud, altså en top 10 liste.
Det vil sige, der skal virkelig skæres ind til. Et af dem hedder blandt andet, du må ikke dræbe, slå ihjel. Du må heller ikke stjæle, altså ikke plyndre et barn for eksempel. Og så er der også et af dem, der hedder, du må ikke begære din næstes hustru. Og ja, det betyder bare, at du må ikke knalde andre damer eller koner. Og så er jeg tænkt, hvorfor er der ikke en, der hedder, du må ikke knalde andre mænd? Den havde ikke lige fundet plads i 2010. Og her er det, jeg tænker, okay, fair nok, den er ikke i 2010. Men det her virkelig under, det er en top 10. Det fandme være skarp og fede. Ikke? Og så er det, han kunne sgu da bare kalde den, du må ikke knalde andre ægtefæller eller kærester. Så har han taget begge køn med en gang. Men det var åbenbart ikke noget. Så vil der være mere specifik. Og ja, hvad kan man så lære af det? Det er nok, at hvis der er en bud, så er det nok. Tak for det. Tak. Fedt. Nu skal vi se.